Lidt i tvivl om lyden på selve spillet virker. Det går jeg ud fra, det gør. I assume it does. Det er det her map. Men siden vi spillede sidst, så har mig og Marie haft både Slug Race og det der... Har du set Squid Games? Det er Hunters. Nej. Og i Squid Games, der er sådan en robot, hvor man må kun gå, når den ikke kigger. Så var der en, der slukkede os for at gøre det. Sådan så måtte vi kun kravle, når han ikke kiggede. Det var rimelig funny. Hvorfor løber du? Jeg kan hun sigter. Hun er efter den anden lægen. Det går jo hurtigt med... nu kommer der en survivor mere. Please sæt dig. Nej, hvorfor løber du? Ja, altså det er lige der direkte op til os. Jeg kan godt forstå, at man løber, hvis ikke, altså sådan, hvis det er sådan en millimeter. Hvor er hun henne? Er hun lige under os, eller? Ja, det tror jeg. Hun er der. Oh my god, Felix. Hun kommer til mig. I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. Det var ikke meningen. Jeg troede, du var din vej, så jeg troede, det var åbent der. Så tænkte jeg ville bruge... Nej, jeg gemte mig. Det er sådan, jeg overlever til, jo. Oh shit. Oh my god. Hun var meget tættere på mig, end jeg troede. Oh my god. Jeg er blind. Jeg er så heller ikke på mit bedste, skal jeg så lige sige. Jeg tror, vi begge to var lidt slatten. Jeg fryser og sveder, og mit hoved går ondt. Har du resurgence på? Nej. Det har jeg faktisk ikke. Det her. Hun kommer. Det føler mig så useless uden en toolbox, men det var, hvis jeg på 2. Sorry. Okay, fuck det. Jeg hælder bare mig selv færdig. Okay. Det er, hvis hun kommer op til os, så er det lidt sketch nok. Jeg kan recharge mit medkit alligevel. Sådan der. Der var en fuckton gens ovenpå, men jeg ved ikke. Det kunne være bare blind. Jeg var blind. Og der er en hextotem. Jeg kan cleanse en af hendes hextotems, det vil damage hendes power. Godt. Det synes jeg, du skal gøre. Det er jeg også i gang med. Jeg håber ikke, hun opdager mig. Ja, der røg en af hendes powers. Det er ret luksus. Han er ellers Jensen. Er der ikke nogen ovenpå? Jeg sidder ved en op ovenpå. Okay, jeg tror, det er en Nå, jeg kan høre det. Du er på den anden side. Nej. For de lort, de to andre. Shit. Jeg var en hugger hen den anden.
Nu så hun hugge den anden, inden hun hugger hente den anden, så ellers er vi ikke kugt. Ja, det kan vi ikke nå, det her goals, men okay. Shit. Åh, satan. Hvis du bare færdiggør den der, så unhugger jeg ham den anden. Will do. Var der ikke et hul i jorden her? Eller? Ja, hun er død. Ja. Men mindre hun stoppede for at komme op efter mig. Jeg bruger bare mit medkit, hvis jeg der var recharge til. Så recharger jeg lige mit medkit med det samme, så det er gjort. Der er et totem. Giv mig, så kan jeg repair generators endnu hurtigere. Nå, det er ikke depleted. Men jeg har ikke brugt nok af det, er du seriøs? Det er jo næsten tomt. Og jeg kunne høre dig på den anden side. Vi er på den anden side af væggen, du lige... Så. Hvorfor stak han af? Så han ikke, hvor hurtigt det gik. Jeg tror, han prøver at finde en anden diskret, så han kan lave den, hvis vi bliver opdaget. Håber jeg. Enten det, eller så laver han ingenting. Normalt prøver jeg at sigte efter det der perfect skill base, men det er simpelthen ikke lige et vibes det nu, kan man ikke. Så længe jeg rammer inden for cirklen, så er jeg glad. Jeg mener også, der er en gen her et eller andet sted. Hvis du følger med mig, Felix. Hvor rendte du han op ovenpå eller ind igennem? Jeg er lige her. Der var det totem, jeg rentede. Jeg mener, der er en her et eller andet sted. I den her ende. Og den er repareret, shit. Well, shit. Så er den, hvis du fortsætter den vej, så kommer der en generator. Og han er i gang med en herovre. Det kan vi hjælpe ham med. Han kommer. Ja, nu reparerer jeg så godt nok ikke lige så hurtigt. Jeg prøver at gemme mig i nærheden, så jeg kan komme tilbage til den. Er du ved den igen? Nej, ikke endnu. Rent han ovenpå med hende, eller hvad? Pas. Hun er stadigvæk lige i nærheden af hovedet. Ja, hun... Og hun er lige der. Så kunne han blive med at rende rundt om generatoren med hende. Nej, han skal ikke få hende væk der. Sådan der. Jeg prøver også, om jeg kan fortsætte på den. What the så gør den det. Jeg tror, den gør det der. Jeg fundet ud af faktisk, det der med, at man ikke kan hive den der ned nogle gange. Det er jo man, at så, hvis man kommer løbende hen til den, så tager den lige et par sekunder om at registrere det. Så skal du om på den anden side af den havn. Åbenbart den. Jeg var over halvvejs forbi den. Jeg forstår ikke, hvad det er, han laver. Ham der den anden. Jeg forstår ikke, hvad det er, han laver. Prøv lige til, om jeg kan Er færdiggøre. det dig, der skal unhook mig eller færdiggøre den der? Fordi jeg prøver lige at færdiggøre den her først. Det bliver sværere at færdiggøre den, end det bliver unhooked. jeg har en fuld toolbox. Ja, men den er næsten færdig, og når hun camper den, fordi hun kommer her lige om lidt igen. Hun kan nå at smadre den. Hun camper min krog. Hun kommer over til dig nu, over til generator. Ja, jeg går tilbage igen.
Og han unlooket dig. Ja, jeg er lige bag dig. Ja, okay, så kom lige herover, så hele er der lige hurtigt. Jeg forstår ikke, det er mærkværdigt, den gør der. Lad os skynde os at få den færdig, hvis vi gør det. Jeg bruger bare min toolbox. Ja. Jeg vil også vise det. Shit. Oh my god. Helt seriøst, så render jeg direkte ind i hende for nu. Okay, han er ved at åbne udgangen herovre. Uden at jeg bliver hængt igen. fra ham. Kom her, din lille kælling. Fuck! Så hvis du bare kan unhook mig, så løber vi. Så hvis du unhooker mig, så skal du bare sørge for, at vi kan prøve at placere mig. Fuck det, Felix. Vi skal bare ud og røre. Det er lige meget nu jo. Altså. Jeg tror, hun er lidt der. Hvis det er der, løber der. Ej. Hun har ikke set det. Nej. Hun har set mig. Are we deeply serious? Seriøst? Please fortæl mig, du kan unhook dig selv. Det kan jeg ikke når det er sikkert nu. Jeg har ikke fået den der med, at jeg kan have en anden bøge eller sådan noget. Det Nej, lige var det lidt. klamt, det der? Vil du please bare unhook mig? Nej, men du har kun én hook, så skal jeg nok unhook dig, Felix. Ja, men jeg tror ikke engang, jeg kan nå her. Nej, præcis det der. Jeg var allerede ramt. Fuck, hun er nasty. Hun er fucking nederen. Men det er derfor, man skal have lov til også at kunne unhook sig selv. Ja, det synes jeg også er bullshit, fordi nogle gange kan du, og nogle gange kan du ikke, hvor jeg sådan, det er så unfair, at det ikke er sådan, man kan det hver gang. Han har også ramt. De burde aldrig få lov til. En ting er også, at Cam, hun stod jo bare direkte foran mig. Altså sådan. Jamen, altså. Jeg er reportet. Fucking ghost.